der er ikke nogen sandhed i god fodbold. Der er ikke nogen sandhed i, det er pænere end noget andet. Men for mig er det gennemarbejdet hold, hvor du kan se identitet. Og at man ser sådan samhørighed af spillet, at en gruppe og et hold arbejder i takt. Lidt ligesom hvis man ser et musikstykke, forestiller dig, at det er 11 spillere, at 11 musikere står og skal spille sammen, så kan du høre rytmen, de spiller i takt. Der er nogen, der har en solo på et tidspunkt, og sådan, altså, der skal være musik i det, og et godt fodboldhold, det er gennemarbejdet. De spiller i takt, de ved, hvornår den ene kører på, og den anden holder igen, og så videre. De der gennemarbejdede fodboldhold, det er det, jeg synes er interessant at se på. Tak. Velkommen.